Godmorgen YouTube, og velkommen her til en ny jagtvideo. Så er det endelig blevet tid til noget mere pramjagt. Det er søndag morgen. Klokken lige nu, den er sådan, lige lidt over 4. Det er stadigvæk bælragende mørkt udenfor, og jeg er på vej ned til min jagtpram. Jeg har ikke nået at være så meget afsted på strandjagt i år indtil videre, så det tænker jeg, det skal vi have lavet om på i dag. Men det var sådan set ikke så længe, før jeg er ved at være nede ved prammen, og så synes jeg sådan set bare, at vi skal se at komme i den, og så se at komme ud på jagt. Ja, så er jeg kommet på plads ude i prammen. Det er stadigvæk mørkt. Jeg er kommet afsted i god tid, for en gangs skyld. Og der er lige knapt 1,5 time til solopgang herfra. Vejret herude her til morgen. Jeg kunne godt tænke mig, at der havde været lidt mere gang i den. Da jeg sad og kiggede vejrudsigten i går aftes, der stod der, det både skulle blive overskyet, komme lidt regn og lidt blæst også. Og altså lige nu, der er det nærmest skyfrit. Det er næsten helt stjerneklart, og der er kun lige en svag lille bris. Så jeg håber, at det bliver sådan en lille smule mere op. Måske kunne blive lidt overskyet, så det kunne blive rigtig andet vejr. Men jeg er kommet på plads. Jeg har hørt fugle på vej ud af. Jeg har både hørt pibeænder, gråhander, grågæs. Lidt forskelligt. Så der er fugle i området herude. Lige om lidt, der må vi skyde. Så lad os se, at vi er klar til jagt. Jeg har kunnet høre gæstene hygge og snakke ude for vandet et godt stykke tid nu. Og nu kan jeg faktisk også se dem. I kan ikke se dem på kameraet, det er stadigvæk for mørkt til. Men en 150-200 meters penge, jeg tror. I den retning derude foran mig. Der ligger der en rigtig god flok gæs. Der skal nok være en 30 stykker. Eller noget i den retning. Så kunne håbe lidt på, at de måske trækker hernede af. Eller hvis de går over vingerne på et tidspunkt, at de så trækker den vej ind over mig. Der er ikke nogen garanti, men det kunne da være en chance. En kæverasler, jeg fik der til sidst. Men den blev altså kun vingeskudt. Hold da op. Jeg har bare hørt en kæmpe flok gæs, der kom ud dernede. Så er de trukket hernede af. Kom der en gruppe her lidt efter. Den store gruppe derovre før, den lettede, gik på vingerne. Strøg den vej derud af. Og så tænker jeg bare, så skulle jeg være klar, når de derude de kom. Det var en god chance. Der burde jeg måske nok egentlig have haft. Jeg har haft to styk. Men en enkelt gås på tasken, det skal jeg da bestemt ikke klage over. Det er fandme fedt. De har fanget nogle hylstre. Der var 3 stykker hylstre der. Og det er fiskehejren. Skal jeg ud og tage gåsen. Desværre vingeskudt i første skud. Men det fik vi ordnet her i anden omgang. Det er nok stadig lidt mørkt, så jeg tænker, at vi skal tage et kig på den, når det bliver lidt lysere. Men prøv at se her. Rigtig fin grågås.
Kæmpe stor fugl. Og den første gås, jeg har skudt i år. Ej, den er fin. Det er godt, der bliver noget god mad med den. Jeg kan se, der er ænder på vingerne dernede nu. Nu har jeg jo lige skudt og lavet lidt på styr ude i området herude. Men en gås, simpelthen bare fantastisk. Det var en af de ting, jeg tænkte, at der kunne være chancer for herude i dag. Gæs eller svømmeænder. Og nu ligger den første gås i tasken. Ej, det er fedt. Der flyver ænder der. Jeg kan se, der ligger fugle dernede. Det er enten gæs eller svaner også. Der er fugle i området. Der er fugle i luften. Der ligger altså stadigvæk gæs derude også. Så lader kanonen. Sikre. Og så er vi på plads igen. Ja, jeg tror, jeg vælger at sige, at det var det for i dag. Jeg har siddet herude et par timer, og som man næsten kan fornemme herude i baggrunden, så er det bare blevet alt for fint vejr. Høj sol, ikke ret mange skyer på himlen. Vandet herude bagved, det er nærmest bare helt havblik. Det er desværre ved at blive lidt en tendens, og når jeg endelig har tid til at komme på jagt, så er det bare super fint og lækkert vejr. Og det dur bare ikke til strandjagten. Så jeg tænker, jeg vil have pakket mit grej sammen, så skal jeg lige så stille og roligt have staget prammen tilbage op mobilen, have lagt tæt op, og så tænker jeg lige, så skal vi have et kig mere på den fine gås. Så kom jeg hjem fra jagten, og prøv lige at se en stor og fin grågås. Det er altså bare en stor fugl, sådan en. Stor og tung. Det er jo strandjægerens storvildt, det her. Vi kan ikke skyde noget ude på strandjagten, der er større end den her. Så selvom det kun blev til en enkelt fugl, og jeg missede en oplagt chance for at skyde mig en dublé, så er jeg stadigvæk rigtig fint tilfreds med sådan en grågås som den her. Så jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Og så ses vi snart igen til en ny jagtfilm.